I aften står den på god dansk mad, men hvem tager kartoffeltjansen? Hvis kartoffelskrælleren så bare var skarp og til at holde på uden at få ondt i hånden, men skuffen er fuld af mere eller mindre ubrugelige og uergonomiske skrællere. Nu kan du kassere de gamle og dårlige skrællere en gang for alle. Potato Peeler er med garanti den bedste kartoffelskræller, du nogensinde har haft, og måske til med verdens bedste. Enkelt og ergonomisk udformet for et godt greb og lang holdbarhed. Og allervigtigst, et ultraskarpt blad, smedet i højkvalitets japansk stål. Prøv bare at holde om grebet, og du fornemmer straks, at dette er ikke nogen helt almindelig kartoffelskræller. Skæret på potato peeler er så fint, at det kun fjerner den aller yderste skræl, og efterlader de sunde vitaminer lige under skrællen intakt. Og små pletter og urenheder fjernes nemt og hurtigt med det lille øje på siden. Aldrig har det været så fornøjeligt at skrælle. Og takket være det fine skær, kan du anvende potato peeler til at skrælle ting, du før troede var umuligt. Vi gav potato peeler til en erfaren kok, og bad ham fortælle, hvad han synes. Vi kokker har jo folk til at skrælle kartofler for os, men herhjemme der er det jo en anden sag. En god kartoffelskræller skal først og fremmest være skarp. Det er godt i hånden, og i glidende bevægelser kunne skrælle en kartoffel, uden at man bruger for meget energi. Fint tynd skræl, hvor man bibeholder vitaminerne. Den her er god. Den er rigtig god. Vi er overbevist om, at du vil blive begejstret for potatopileren, og tilbyder dig derfor fuld returret hos forhandleren og pengene tilbage, hvis du er uenig i vores påstand om, at potatopiler er den bedste skræller, du nogensinde har anvendt. Fremstillet af ultraskarpt og stærkt japansk Shimomura SUS 420 stål, gør den arbejdet både hurtigere, bedre og meget, meget nemmere. Så gør en ende på generationer af sløve og uergonomiske skrællere, og tag en eller flere potatopilere her, og lad hele familien opleve glæden ved et usædvanligt godt redskab.